Ja, jeg vil først starte med en advarsel. Og det er, at jeg har tendens til at tale meget hurtigt. Og som I kan høre, så har jeg meget dialekt. Bornholmer taler hurtigt, og jeg hører ikke til den langsomme del af Bornholm. Så hvis, når jeg så bliver ivrig, så kan jeg speede op. Så hvis nu, at det går sådan helt galt, så må I sådan lige give et pres. Skal jeg prøve at se, om jeg kan dæmpe mig? Ja. I dette oplæg, så vil jeg først komme ind på nogle indledende og lidt overordnede betragtninger, og dernæst så vil jeg zoome ind på det her tema, når fællesskabet svigter. Og her skal det forstås som, når et kirkeligt fællesskab lukker sig om sig selv. I 2007 skrev jeg den her, forklædt pæne psykopater og deres ofre, og den er så blevet genoptrykt en 5-6 gange siden. Siden bogen kom, så har jeg haft en hel del henvendelser, som på en eller anden måde, altså med temaer, som på en eller anden måde tangerer den her bog. Altså hvor mennesker er udsat for magtmisbrug, fysisk og eller psykisk vold, overgreb, nedbrydning. Og det har været henvendelser både indenfor og udenfor det kirkelige miljø. De henvendelser, der har været indenfor det kirkelige miljø, det har for eksempel været deciderede sekteriske miljøer, hvor folk har ønsket om at komme ud. Det har været kvinder, der ønsker at gå ud af et ægteskab med en kirkelig leder, der siger det rigtige på prædikestolen, men er voldelig derhjemme. Det har været om seksuelle overgreb i det kirkelige miljø. Det har været unge kristne fra kirkelige hjem, som har følt et stort pres, osv. osv. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne sammenfatte noget, om jeg kunne finde en linje i de her henvendelser. Udover at det tangerede jo bogens tema. Så jeg prøver at se, om jeg kunne finde en linje i problemstillingerne, om der er en form for fællesnævner. Det, jeg er kommet frem til, det er det her. Ja. De vanskeligheder, der ses i det kirkelige miljø, ses også i andre miljøer. I det kirkelige miljø får vanskelighederne bare et teologisk, trosmæssigt, kirkeligt sprog og dimension. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det sprog. Og det er, når det får det her teologiske, trosmæssige begrundelse og sprog, så får det en langt større alvorlighed. Særligt i de kirkelige miljøer, hvor fortabelsen er en del af teologien. Det andet punkt. Mange af de vanskeligheder kan forklares med psykologiske faktorer som forstyrrelser og dysfunktionalitet. Det er fordi, når man ser ud over de steder, hvor der bliver vanskeligheder, så er det interessant, at nogle steder går det galt. Men så er der alle undtagelserne, alle de steder, hvor det går godt. I mit fag har jeg lært, at man også kan lære af undtagelserne. Hvorfor går det godt nogle gange, og hvorfor går det helt galt nogle gange? Og for mig handler det meget om, at der er tale om forstyrrelser og dysfunktionalitet de steder, hvor det går helt galt. Jeg er godt klar over, at det her er meget koncentreret. Det er jo, I får jo summeret op noget, som jeg har tænkt over i mange år og i mange cases. Men det er ligesom den, som jeg kunne komme frem til som en linje. Hvis jeg skal komme med to eksempler på det. Så for eksempel indspisthed. Det er bestemte normer af styrende. Man skal være på en bestemt måde. Man skal have en bestemt påklædning. Man skal have bestemte holdninger. Eller der er fastlåste narrativer om enkelte personer. Alt det, det kan ses i lukkede miljøer, såsom små lokale samfund, lukkede grupper. Men det ses også i det kirkelige miljø. Og når det ses i det kirkelige miljø, så får det her kirkelige teologiske sprog. Altså, det der, det kan man simpelthen ikke mene, hvis man er rigtig kristen. Du går meget op i din påklædning. Bibelen advarer mod forfængelighed. Er du ikke bange for at gå fortabt? Der har det fået et kirkeligt, et teologisk sprog. Et andet eksempel. I familier med en eller anden grad af dysfunktionalitet, kan børn blive udsat for trusler i opdragelsen. For eksempel, hvis I ikke holder op med at skændes på bagsædet, så bliver I sat af på motorvejen. Eller, I er nogen værre, nogen, I kommer snart på børnehjem. Hvis far og mor engang bliver skilt, så er det jeres skyld, osv. osv. I det kirkelige miljø kan børnene blive truet med Gud. Gud ser alt. Du ved godt, hvad der sker med ulydige børn, ikke? Hvis man fjernede den kristne dimension fra sådan et kirkeligt miljø eller en familie, ville det så blive normalt? Nej. For det dysfunktionelle vil stadig være der. Dysfunktionaliteten ligger i miljøet eller i familien. Det får bare en ekstra skrue der, hvor det kirkelige
trosmæssige bliver en del af dysfunktionaliteten. Så er der også en anden ting, jeg skal lige have et nyt slide, ja, som jeg også synes er vigtigt at slå fast her i indledningen. Det er, hvad er kristentro egentlig, hvis man sådan skærer helt ind til benen? Kristentro handler om det enkelte menneskes relation til Gud. Gud vil det enkelte menneske, og det enkelte menneske står over for Gud som enkelt individ. Det er helt kirkegårdsk, det her. Ja, og næste slide. Men når vi taler om, at mennesker slår sig på kirken, eller er udsat for ubehagelige ting, eller ligefrem nedbrydning, altså alt det her, som vi skal tale om i dag, ikke? Så kan det blande sig i den relation mellem Gud og mennesket. Det kan ligesom skygge mellem Gud og det enkelte menneske. Nogle gange kan det være en person, en dominerende leder, der kan stå i vejen, stå mellem mennesket og Gud. Andre gange er det hele miljøet. Og det kan blive svært at finde ud af, hvad kristendom egentlig handler om. Det kan vanskeliggøre et menneskes mulighed for at få den her relation til Gud. Så langt de indledende overvejelser, og det var jo en meget koncentreret gennemgang af en hel masse stof. Og så skal vi zoome ind på, når et kirkeligt fællesskab lukker sig om sig selv. Så jeg skal lige have næste slide. Ja. Hvad kendetegner sådan et fællesskab? For det første, perifære bibelske spørgsmål forstørres op, og bibelvers tages ud af sammenhæng. Der er noget med vægtningen og sådan nogle ting. Og det kan tage sig ud på mange måder. Der er mange eksempler på det. For eksempel, jeg er jeres leder. Der står i Bibelen, at I skal adlyde jeres ledere, fordi vi er i Guds sted. Det kan give stor magt til en leder. Det kan også være forskellige citater fra Johannes åbenbaring, måske kombineret med forskellige konspirationsteorier, som får enormt stor plads og kommer til at fylde hele billedet. Det kan være synet på og udøvelse af kirketugt. Det kan være forholdet mellem tro og helbredelse. Det kan være en skæv fokusering på bibelsteder om dæmoner. Og der kan også nævnes mange andre eksempler. Det er nogle forhold, som kommer meget i fokus, og de får ligesom en afgørende betydning. Det fører over til det næste træk, et stærkt dem og os. Der kommer en selvforståelse af, at vi er de rigtige. Vi tager Bibelen alvorligt. Vi er den sande Guds kirke. De eventuelle små nuancer, der kan være i fortolkningen af nogle spørgsmål i forhold til et eller andet kirkeligt miljø, kan få meget stor betydning, så andre vurderes til ikke at være så rigtige. Det ses også, at medlemmer kalder hinanden noget specielt, som understreger det her specielle tilhørsforhold. Det er vennerne for eksempel, eller man bruger de der bibelske udtryk, søstre og brødre. Men så er det afgrænset til kun at gælde den her lille gruppe og ikke andre. Ja, næste spørgsmål, eller næste punkt. Spørgsmål og kritik betragtes som illoyalitet. Der sker typisk en vis ensretning i de her lukkede miljøer. Alle skal mene det samme. Hvis nogen indenfor eller udenfor den gruppering stiller spørgsmål enten ved vægtningen af bibelord eller tolkningen af dem, så betragtes de som illoyale eller som frafaldende. Måske endda som nogen, man helst skal undgå at tale med. Efterhånden ser man også, at livet leves inden for gruppen. Det er typisk, at medlemmerne lever næsten hele deres liv inden for gruppen. De kan godt have et arbejde, de passer, men al fritid, alle vennerrelationer er inden for gruppen. Det kan være et udslag af det første punkt, det der med, at nogle skriftsteder forstørres op og får helt afgørende betydning. Der kan det for eksempel være et vers fra Hebræerbrevet, der står jo, at man ikke må svigte sin egen menighedsforsamling. Så det bliver farligt at distancere sig eller ikke være 100% trofast. Og det betyder, at det er meget svært at bryde med. Dels fordi man er bundet i samvittigheden på grund af den bibelske begrundelse, dels fordi alle vennerrelationer er inden for miljøet, så man mister ligesom hele tilværelsen, hvis man bryder ud. Eller hvis man har brug for at distancere sig, hvis man sådan er begyndt at ane, at der er noget, der ikke er i orden. Folk skal ligesom kickstarte det hele deres liv igen, hvis de bryder med det miljø. Børn, der vokser op i de her lukkede miljøer, kan opleve, at de har svært ved at begå sig andre steder, for de har kun lært at begå sig i dette miljø, og føler sig fremmede andre steder. Og derfor bliver det også sværere at bryde med. Sidste punkt. Stor loyalitet indad til.
Inden for gruppen er der ofte en meget stor loyalitet og overbærenhed. Så stor, at selv meget usund adfærd bliver accepteret, så længe at det bare er en del af det miljø, og man er enig i det, der gælder i den her gruppe, og i tolkningen og vægtningen af de forskellige bibelske spørgsmål. Der bliver ligesom sådan et tunnelsyn. Skarp fokus på det, som den gruppe ser er væsentligt, og så overser eller accepterer man andre svagheder ved gruppen og gruppens medlemmer. Det kan for eksempel også være, at man accepterer noget, som man skulle have gået til myndighederne med. Det er der mange eksempler på. Altså vold i familien, overgreb i familierne, overgreb i selve det kirkelige miljø. Så alt i alt er der ligesom nogle proportioner, som forsvinder. Alt det her, jeg har sagt nu her, det skal ikke ses som et enten eller. Enten er det et åbent og sundt fællesskab, eller også er det lukket, og så ser man de her kendetegn. Man skal mere opfatte det som sådan et kontinuum. Fra at der er nogle tendenser, som kan udvikle sig usundt, eller også helt frem til, at man ser det i fuld flor. Noget af det, det kan også findes som usunde træk i dele af et kirkeligt miljø, uden at hele miljøet er usundt og lukket. Altså en ungdomsgruppe i et ellers godt kirkeligt miljø, eller en stor organisation, hvor så et lille sted bliver mere og mere lukket om sig selv. Og den mest rendyrkede form ses jo der, hvor et kirkeligt miljø udvikler sig til en sekt. Og der er trækkene typisk tydelige for alle andre end sektmedlemmerne. Ja. Næste slide. Hvorfor? Hvorfor opstår sådan nogle grupper? Og hvad vedligeholder dem? Jeg tror ikke, at der altid er tale om en alt for stærk leder. Der kan være en struktur, der går i arv. Hvor den der holdning med, at vi er den sande kirke, bliver holdt ved lige. Blandt andet ved, at der ikke er udveksling og kontakt med andre kirkelige miljøer. Og det videreføres også ved, at man rekrutterer ledere inden for egne rækker. Man er sådan et selvforsynende, lukket system. Men det er en struktur, som er meget sårbar overfor, hvis der kommer et magtmenneske og ønsker at have magt over den her gruppe, så er det som om, at tingene ligger serveret på et fad for ham. Mange gange, og så er vi på punkt 2, er der dog tale om en leder, som kan betegnes som et magtmenneske. Og det er så kendetegnet ved, og nu kommer jeg altså med nogle meget koncentrerede sætninger, som dybest set er et hurtigt resumé af den her bog. Så nu er det noget med at holde ørerne stive. Altså, hvis det er et magtmenneske, så har man fat på et menneske, som har et umætteligt behov for magt og kontrol, og for beundring og anerkendelse. Et menneske, som får magt over medlemmernes indre, og styrer dem med kontrol og dårlig samvittighed. Gruppen vil typisk være præget af splid, at folk er sat op mod hinanden, og at folk har værdi alt efter, hvor meget de beundrer og er enige med lederen. Gruppen vil også være typisk præget af sådan en hemmelighedsholdelsesatmosfære. Et langt ord. Men det er, hvor man ikke må omtale lederen negativt. Man stiller ikke spørgsmålstegn ved lederen, og man stiller ikke spørgsmålstegn ved hans eller hendes synspunkter. Det er forbudt. Det er sådan en uskreven regel. Det er heller ikke ualmindeligt, at loyaliteten over for lederen også fører til, at han eller hun kan have en grænseoverskridende adfærd, som accepteres, for eksempel også selvom det indeholder vold og overgreb. I praksis er sådan nogle her træk, som jeg også har beskrevet her, meget svære at få øje på, fordi de er forklædt som noget helt andet, så det kan tage mange år, før man opdager det. Tredje punkt. Hvorfor bliver medlemmerne inden for den gruppe? Det er der forskellige grunde til. En grund kan simpelthen være, at de ikke gennemskuer, hvad der foregår. De sætter ingen spørgsmålstegn. Altså, når han siger, at han har kaldt til at danne en menighed, eller hun siger, at hun har kaldt til det, hun har fået kaldt fra Gud, så er det jo rigtigt. Man stiller ikke spørgsmålstegn ved, om vedkommende siger det her for at dyrke egne interesser. De kan også være bundet af frygt. Det er jo den sande kirke. Så hvis de bryder ud, så er de bange for at gå fortabt. Og lederen har måske begrundet sit lederskab med at være kaldet af Gud, være Guds mand, være i Guds sted. Og det har en stærk virkning på nogle kristne samvittigheder.
så er der også nogle bestemte personlighedstyper, som har meget brug for at få at vide, hvad de skal mene, og hvad der er rigtigt, så de ikke selv behøver at tage stilling. Det er en personlighedstype, der er sårbar over for den her slags lukkede grupper. Jeg ved også, at der er nogle unge, som har været fanget i sekteriske grupper med en stærk mandlig leder, som har fortalt, at de i deres opvækst har manglet en faderfigur. Og det fandt de så også lederen. Men efterhånden så fik de jo meget store omkostninger. Andre bliver simpelthen i gruppen, fordi de har brug for at høre til et sted, være en del af en gruppe mennesker. Så det er ligesom en blanding af sådan trosmæssige forhold og menneskelige behov, der får mennesker til at blive i de her lukkede grupper. Ja, og næste slide. Hvad gør vi ved det? Når det er ved at ske, eller er sket, så er det faktisk meget vanskeligt at være pårørende eller være udenforstående. For det kan være meget svært at gøre noget. Hvis man ser sine nærmeste er på vej ind i et fællesskab, der lukker sig om sig selv, og er ved at blive opslugt i en lukket gruppe. For hvis man stiller kritiske spørgsmål, så kan man risikere, at man bekræfter hele den der opfattelse af dem og os. Man bekræfter opfattelsen af, at de er jo den sande kirke, fordi den sande kirke altid vil møde modstand i verden. Så jo mere man ligesom stiller spørgsmål og prøver at få dem ud, jo mere bekræfter man deres tilhørsforhold til den sande kirke. Så man kan være meget magtesløs. Det jeg ved nogle gange, kan, eller jeg ofte siger til folk, eller snakker med folk om, at man måske kan komme nogle vegne med, det er at undres. At man sætter nogle små frø, hvor man bare undres, uden at være kritisk. Nå, okay, er det er meget vigtigt for jer i jeres gruppe. Okay, ja. Har I, er der andre, der taler end ham lederen? Ja, okay, I har en leder. Ja, okay. Altså, man undres, men uden at være kritisk. Så kan man måske håbe, at det sår noget refleksion hos ens nærmeste. Men det er en vanskelig situation. Hvis grupperingen er en del af en større organisation eller et netværk, så kan man få informeret den øverste ledelse om sin bekymring. Og er der forhold, der hører til under sociale myndigheder eller politi, så skal de naturligvis inddrages. Det bliver de ikke altid, men det skal de naturligvis. Forebyggelse. Man kan ikke gøre noget, som sikrer fuldstændig mod lukkede miljøer, mod at fællesskaber lukker sig om sig selv. Man kan ikke fuldt ud sikre sig. Men forskellige tiltag kan virke forebyggende, og det er nogle af dem, jeg har listet op her. At der ikke er én leder, der styrer menigheden, eller en ledergruppe, som er styret af én person, det er ikke et sundhedstegn. Isolerede kirker og menigheder har også større risiko for at udvikle nogle af de før beskrevne træk, vi lige har gennemgået. Det er godt med netværk og samarbejde. Altså man kan jo se det samme, det gælder familier. Altså de grimmeste overgrebssager, vi har hørt om, det er jo familier, som har været lukket om sig selv, hvor det der er rigtigt og forkert, de der normer, de skrider fuldstændig. Så det at være isoleret er ikke et godt tegn. Tilsyn. At man i menigheder sørger for, at man har et vist tilsyn og supervision af ledere fra nogle, som ikke har præcis samme syn på alle spørgsmål. Det skal ikke bare være, at man superviserer sig selv, så får man stadigvæk den der ringslutning ind i det lukkede miljø. Så har jeg også skrevet teologisk oplæring af medlemmerne. Og det er fordi, jo mere man kan sige teologisk oplært folk er, jo sværere er det at forføre dem med isolerede bibelvers. Så en vis teologisk oplæring er en god ballast mod sådan en skæv vægtning af bibelske skriftsteder eller bibelske ting, man kører frem. Og så tror jeg, det er vigtigt, at man ikke slår sig til ro. Usunde tendenser kan opstå overalt, fordi alle miljøer, og det gælder både de kirkelige og de ikke-kirkelige, består af ufuldkomne mennesker. Vi kunne ønske os den situation, hvor vi kan slå os til ro og sige, at her er det kun sundt. Her kan jeg slappe helt af. Det er både det, og det kan man sige, det er der både menneskelige og mere trosmæssige årsager til. Som mennesker har vi behov for at kunne være i relationer, hvor det er helt trygt at være. Det har noget med tilknytning at gøre, det psykologiske begreb, tilknytning. Her kan jeg være tryg. I forhold til troen, så har vi brug for at høre til et sted, hvor man ikke behøver at være bange for at blive vildledt eller forført.
Men sådan nogle steder, de findes ikke. Hvis man skal bruge et bibelsbillede, så må man sige, at det findes ikke efter syndefaldet, det der er beskrevet i 1. Mosebog. Det var noget af det, der blev tilbage i paradiset. Så det er vigtigt i de kirkelige miljøer, at man holder dialogen åben, og at man fortsætter med at kigge på selvkritisk på sig selv. Det er sådan en never-ending proces. Ja, næste slide. Så vender jeg lige tilbage til den her figur. Det, jeg her har talt om, som kendetegner de lukkede miljøer, er noget det, der kan gøre, at mennesker slår sig på kirken og måske bliver nedbrudt. Og det er noget det, der kan spærre for menneskers mulighed for at få en relation til Gud. Så det er altså noget det, der kan være i den der kasse indimellem Gud og mennesket. Og næste slide. Når jeg bliver involveret i disse vanskelige problemstillinger i de kirkelige miljøer, så er der en fortælling fra Bibelen, som jeg ofte tænker på. Det er fortællingen om den ene af de to røvere, der blev korsfæstet sammen med Jesus. Han henvendte sig direkte til Jesus og siger, tænk på mig. Og Jesus siger til ham, at de skal være sammen i paradis. Og jeg elsker simpelthen den fortælling. For røverens relation til Jesus var en direkte relation. Der var ingen menneskelige forhold, der blev blandet ind i den relation og forstyrret den relation. Og det er faktisk en af de få beretninger i Bibelen, hvor vi har Jesu egne ord for, at et menneske er blevet frelst. Tak for opmærksomheden.